Anne-Beth Friis. Ida Kaiser Rasmussen. Sabrine Marksgaard. Hej. Jeg er HR-chef. Ja, og jeg er leder for produktionen. Hyggeligt at møde jer. Jamen, i lige måde. Vi er her i Kompan. Der har vi fundet din ansøgning, og vi finder den rigtig spændende. Og vi synes, at vi vil rigtig gerne blive mere kloge på, hvem du er. Og vi synes, at dine kvalifikationer til jobbet, de svarer til præcis det, vi søger efter. Ja, og for at lige fortælle lidt om Kompan, så er vi jo markedsleder i Danmark. Og vi har den her fortsat stigende vækst, hvilket også gør, at vi ønsker at udvide os til udlandet. Ja, det har jeg læst lidt om. Ja, det ved jeg godt jo. Det gælder også Tyskland, og det er også derfor, vi har kontaktet dig. Nå, jamen det er jeg glad for. Ja. Altså jeg har søgt det her job, fordi at jeg fandt det meget interessant. Men I kan jo lige starte med at høre lidt om mig. Ja, Jeg hedder Ida Kaiser Rasmussen, og jeg arbejder til dagligt nede i Lego som planning manager. Og lige i øjeblikket der bor jeg faktisk i Lystrup, hvor jeg før i tiden har boet mest i København, fordi det er der, jeg er uddannet over og har haft en kandidat og en bachelor i international virksomhedskommunikation med fokus på organisation. Ja, og så har jeg 2 børn og en mand. Ja. Okay. Så vil vi godt spørge dig, hvorfor du valgte lige præcis vores virksomhed. Altså, jeg så også igennem nogle jobopslag, og så var sådan egentlig helt for sjov. Og så jeg det her job, og det var egentlig noget, der bare passede rigtig, rigtig godt på mig. Det var et job, jeg har søgt længe efter, både det her med at få nogle udfordringer og få et job i udlandet. Men også det her med, at der er de her rejser, og så tænkte jeg, at der ville være noget udfordring omkring nogle af de her opgaver, der hører med til jobbet, som jeg godt kunne tænke mig at blive udfordret på. Da jeg er meget sådan typen, der godt kan lide at få nogle udfordringer en gang imellem, så jeg kan udvikle mig også sådan selv. Okay, så du sagde, at du arbejder for Lego lige nu. Ja. Og der har du ansvaret for 8-10 medarbejdere. Yes. Står der vist i ansøgningen. Hvad synes du har taget med erfaring med, som du kan bruge i vores virksomhed? Altså, det med, at jeg også sådan er uddannet med sådan at kommunikere blandt virksomheder, det synes jeg også, jeg kan bruge lidt omkring her med medarbejderne. Og jeg føler selv, at jeg er god til det her med at få folk med, og hvis der er nogle problemer, så får vi dem løst, og få snakket med medarbejderne, og sådan at der er en klar kommunikation mellem os og mellem dem internt også. Og jeg får at vide, at jeg er en god leder til at få de her medarbejdere med. Ja. Så altså, synes selv, jeg har god erfaring med. Ja, fik du et ansvar for at skulle udvikle noget? Altså, ja, altså jeg har snakket en del med nogle designere igennem Lego også, og det her med produktion og sådan det her med at planlægge, okay, men hvordan skal vi gøre sådan, og hvis vi gerne vil have nogle nye klodser lanceret, og hvordan skal de så se ud og sådan noget, så har vi haft nogen inde til samtale med, om de vil kunne tænke sig at være med til at designe, og vores normale designer har været inde over, hvordan skal de næste se ud og sådan noget, så har jeg egentlig været med til at stå for at planlægge, hvordan det hele det skulle køre. Okay, så du har selv i gang. Ja, du har selv noget. Ja, så jeg har noget erfaring med design og det her med at samarbejde med folk, der har kreativitet indover. Nå, for det leder vi også efter. Ja, det har jeg også godt set i annoncen. Ja. Men du er godt klar over, at vores arbejde det kræver en del tid i udlandet. Hvordan har du det sådan med det? Altså det har jeg det faktisk rigtig fint med. Jeg interesserer mig meget for kultur og det her med at komme ud og rejse. Også det her med oplevelser, men det ved jeg jo godt, det er ikke sådan det, der kommer fokus på, når man er på forretningsrejse. Men jeg kan godt lide at komme ud og opleve noget nyt og kommunikere med folk. Ja. Så jeg ser det ikke som noget problem. Du ser det ikke som noget problem? Nej. Men du sagde, at du havde 2 børn. Hvordan ville du have det med, hvis du skulle rejse i lange perioder fra din børn til din mand? Altså det har jeg det faktisk fint nok nu. Min familie, eller mine børn, de går i en privat skole, sådan en international skole. Så der vil heller ikke være noget problem med at rykke det her med, at jobbet jo befinder sig i Berlin. Det vil der ikke være noget problem med, fordi de kan godt tysk og engelsk, og de kan godt en masse sprog. Ja. Og det samme med min mand, hans job er meget fleksibel, så han kan sagtens også tage med. Og hvor gammel er dine børn? De er 3 og 7, så hende på 3, hun er jo ikke startet skole nu, men hun går som international børnehave. Okay. Hvordan tænker du med mere familie? Overvejer du at stifte mere familie her i løbet af næste år? Ikke lige. Der er ikke mere. Vi har det fint bare med 2 børn. Det lyder godt. Ja. Og du har også fine sprogkundskaber, flydende engelsk. Og du kan også tysk.
Ja. Og du kunne også en lille smule kinesisk. Ja, jeg har taget kinesisk på aftenkursus. Ja, og det kan godt være sådan i fremtiden, hvis du nu skal bruge nogle andre sprog, at du bliver nødt til at tage de her aftenkurser. Og dit arbejde ved siden af, det kører jo. Ja. Hvordan vil du have det? Altså, har du tid til det? Altså, det kunne jeg sagtens få til at passe ind. Det er jeg sikker på, det kan vi sagtens finde ud af, hvis det er det, der skiller os ad. Okay. Ja. Vi har jo her virksomheden, der har vi 3 hjørnesten. Ved du, hvad de går ud på? Bare lige for at høre. Der er en med læring, og en med miljø. Og så sundhed. Ja, sundhed, ja. Hvordan er din holdning til disse værdier? Altså, det har jeg det meget fint med. Ja. Jeg går også meget ind for det her med, at der skal være sundhed. Og jeg har selv godt med at være fysisk aktiv. Jeg løber også 4 gange om ugen, cirka nogle gange 5. Og jeg får også mine børn med, og vi går tit på legepladser. Og de skal også vide, hvordan det er, det her med at bruge sin krop. Og ja, så det har jeg det rigtig fint med. Det samme med læring. Jeg synes også, det er fedt, at der kommer læring ind i leg. Yes. Ja, så er det jo sådan lidt mere alvorligt nu, fordi hvad regner du med at kunne gøre for vores virksomhed? Altså, jeg regner med at kunne skabe en rigtig god organisation, og jeg regner med at kunne skabe et rigtig godt samarbejde med andre virksomheder, men også med at få Compayn ud og få nogle rigtig gode idéer til nogle nye legepladser. Også det her med at få en god ånd nede ved produktionen. Det her med, at medarbejderne de også skal føle sig godt tilpas, når de arbejder. Ja. Ja, men har du forståelse for det tyske marked? Kender du til det? Altså, jeg kender til det. Jeg har lavet en masse research omkring Tyskland, da jeg sådan havde set det her opslag. Også fordi, at vi har haft en god periode med Tyskland i Lego. Så der har vi også sådan skulle have lidt erfaring inden for der. Men jeg har også haft nogle skoleopgaver igennem min kandidatsforløb og sådan noget. Så jeg har styr på Tyskland. Jeg interesserer mig meget for Tyskland. Det lyder godt. Det lyder godt. Jamen, så tror jeg næsten lige... Vi takker af tak. Ja, og så vil vi kontakte dig. Det er jeg glad for. Ja. Men jeg vil lige høre noget. Hvordan ser I udviklingen i Compayn? Vi ser udviklingen i Compayn til at være stigende. Altså, det er fuldt fart fremad. Ja. Vi har jo allerede indtaget det danske marked. Ja, og vi forventer store markeder. Altså, vi forventer at komme ind på store andre markeder i udlandet. Og det er også derfor, vi gerne vil have dig på Tyskland, fordi vi kan mærke, at det er et stort nyt marked for os, hvor vi kan sprede os meget, så derfor så lægger vi stor fokus på det nu. Ja. Okay. Ja. Yes. Flere spørgsmål? Nej, det tror jeg ikke lige. Nej. Ellers så ringer eller skriver du bare. Ja, men jeg regner med at høre fra jer. Jamen, Det håber jeg da i hvert fald på. ja. Tusind tak for det. Jamen, det er mig, der takker. Hej hej.